Der lander hele tiden nye spil på de forskellige online-tjenester. Og selvom de ikke alle er store og flotte, kan de sagtens være fantastiske oplevelser. Troldspejlets Troels Møller fik lov til at kigge på nogle af dem, der er på vej til PSN-butikken. Og blandt dem en meget fascinerende ny variation over Tetris-temaet. Oi. Nu har vi sat os hen og spillet Tricky Towers, som er hovedsageligt et multiplayer-spil, som minder lidt om Tetris. Men det gælder altså ikke om at få ting til at passe sammen og fjerne linjer og det ene eller andet. Det gælder om at få bygget det højeste tårn muligt, uden det hele vælter. Det ser utroligt simpelt ud. Nu vandt jeg lige. Det ser utroligt simpelt ud. Men det er virkelig, virkelig underholdende, og man kan spille op til fire mennesker, som gør det endnu sjovere. Et af de spil, man bestemt ikke må undervurdere, på trods af, at grafikken ser noget gammeldags ud, det er Enter the Gungeon. Et spil, hvor man skal skyde og skyde og skyde. Og når man så har skudt lidt, så skal man skyde noget mere og samle nogle flere våben op, og så skal man skyde en gang til. Man har lavet noget greb i sin fortid, har min sidemand her, Andrew, lige fortalt mig, og det skal man så prøve at slette ved at finde et våben, som rent faktisk kan slette ens fortid. Så det er jeg i gang med nu. Hvis man er meget til retrospil, så kan man måske også huske Shadow of the Beast. Det udkom til den gamle Amiga-konsol. Der er altså lavet et remake af det her i fuld 3D i Unreal 4-motoren, som ser rigtig flot ud. Og jeg har spillet første bane, så ved jeg er ikke super imponeret over gameplayet indtil videre, men igen, jeg har kun spillet første bane. Det jeg til gengæld ved, det er, at jeg sidder og snakker med en af udviklerne, og de er meget passionerede omkring projektet. Så under alle omstændigheder, så er det lavet med kærlighed. Housemarque er et udviklerhold, jeg er kæmpe fan af. De står bag blandt andet Superstardust 2D, Dead Nation og senest Resogun. De er nu på vej ud med et spil, der hedder Alien Nation, og det er fuldstændig lige så kaotisk, som de andre spil, de udgivet er. Du får ikke et sekunds pause, men simpelthen man render rundt og skal skyde og skyde og skyde og samle loot op. Du kan spille op til fire mennesker, kun online, ikke på samme skærm, men det er uden tvivl et af de mest underholdende spil, jeg har spillet i dag. Jeg sidder og spiller dagens sidste spil, som er også det mest specielle af dem alle sammen. Det hedder Bound, og det har en grafisk stil, jeg aldrig nogensinde har set før. Det hele verden bevæger sig samtidig med hovedpersonen, som er motion captured fra en polsk danserinde, så hun bevæger sig ekstremt yndefuldt, og som man vil tænke en danser bevæger sig. Det er så specielt, at det nærmest ikke er til at kan nærmest ikke beskrives i ord. Nu fik vi desværre ikke lov til at spille mere for i dag, og ud af den håndfulde PlayStation-spil, vi fik lov til at prøve, er der tre, jeg gerne vil fremhæve. Det første er Alien Nation, som var decideret fremragende. Nummer to, det er Enter the Gungeon, som var så kaotisk, at man ikke kunne lade være med at lade sig underholde. Og det tredje, det var Tricky Tower, som var måske det bedste multiplayer-spil, vi prøvede i dag, i hvert fald mest underholdende og overraskende. Som en lille special mention vil jeg alligevel nævne Bound. Det var så unikt i den grafiske stil og hele den idé, der lå omkring det, at det er et, jeg i hvert fald personligt kommer til at holde øje med.